Hey dudes, det er Gram Kine her med min gode ven, den mandige El. Og hvis der er noget, jeg er rigtig god til, så er der vinde over med spillere. Det er det, vi skal i dag. Velkommen til Bloons Tower Battles Challenge Mode thingy. Hvor jeg vinder. What? Nu. Vinde? Åh, så skal vi vælge. Jeg skal have... Aben. Den... Hvad gør Ninja'en? Ja, der er en bonus en. Jeg fik en ubåd, El. Så vinder jeg. What? Jeg har en ubåd. Græs, hvad har du? Har du en ubåd? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg får. Hvad får jeg? Du skal trykke på den. Den stopper aldrig, kom igen. Du skal trykke på den. Jeg fik en hytte. Hvad? En hytte? Er den god? Jeg fik en hytte. Hvad gør den? Kan man se nogen sted? Nu kan man tage trykke på den. Nu rerollede den. Nu fik jeg en bananplantage. Ja, den tager jeg bare. Jeg tør ikke andet. Bananplantage? Er det sådan en, der giver penge? Det tror jeg nemlig ikke, jeg har. Det kan ikke være. Crap, det kan ikke være, du steder ubåden. What? Så gælder det om, vi bare skal smadre hinanden, ikke? Hvad var så videre med mig i gang? Woo! Ja, okay, det bliver altså godt, det her. Rulle nu. Sådan her, dog. Den bliver god, den der. Jeg kan mærke, det bliver godt, det her. Jeg har allerede vundet. Round number 2. Du har da overhovedet ikke vundet, mand. Jeg har da mega meget vundet. Jeg kan mærke, Alien Gaming, han vinder den her. Klar til den der, mand. Oh. Alien Gaming vinder den her. Nej, du gør det samme. Hvor er det pedo? 100 pedo. Rolig nu. Kom så, gå amok. Gå amok. Er der ikke nogen, der kommer igennem? Nej, selvfølgelig kommer man ikke igennem. Jeg er for brug til det her, okay? Jeg troede, jeg havde da helt vildt mange på dig. Jamen, det har du også, men... Okay, jeg vinder stadig. Faster fire. Du finder ikke ingenting, okay? Fordi har du set mine naboer, hvor vilde det er? De er ikke særlig vilde. Hvorfor har jeg ikke vundet nu? Jeg er nødt til at finde ud af, hvad den der Uber gør. Den kan ikke være nogen steder, eller? Hvis jeg var dig, så ville det kan være i vandet her! Nå! Okay, det giver selvfølgelig ret god mening. Jeg kan se det. Twin Guns, tror jeg nok, vi skal have. Ja tak til Twin Guns. Den lyder fed, Kamkin, det må jeg sige. Har du den? Nej, det tror jeg ikke, du har. Nej, jeg fik en bananplantage, jeg ikke kan finde nogen. Det bliver ikke noget. Okay, jeg skal opgradere alt mit stof. Den er opgraderet. De er opgraderet. De er opgraderet. Sindssygt lækkert, mand. Kom så, Alien Gaming. Vi lader, tak. Fort, what the crap? Rul nu. Har du brugt til det? Hvad gør det der? Kom, Keen, dog. Jeg skal nok vinde over dig. Stop af. Jeg er god med dig, du. Stop af, mand. Prøv at se det der. Vildere aber. Vildere aber. Prøv at se det der. Hvorfor gør de ikke noget? Det er ingenting. Det er ingenting, du. Jeg kan sagtens klare. Hvorfor har jeg ikke vundet nu? Alien Gaming 1. Kom, Keen. Total meget 0 lige om lidt. What the crap? Hvorfor har jeg ikke vundet nu, El? Hva? Så er han afsted med dem der. Opgår det den her. Skal mere, mand. Og den var hurtig, den ballon, du sendte der. Ja. Så nok. Ja. Prøv at se. Crap. Sådan der. Vi skal have nogle flere æber, du. Så altså også, vi skal. Vi skal have nogle flere æber. Ja, flere vildere æber, tak. Flere æber, vildere æber. Det er det, vi skal have. Ja, flere af dem og vildere. Okay, vi har ikke 250 liv stadig, kom igen. Ja, vi har ikke fået gjort noget skade endnu på hinanden. Det gør vi snart. Bare roligt. Ja, jeg er sikker på. Don't you worry. Det er stensikker lige om lidt, ikke også? Tjæl amok, ikke? Lige om lidt. Jamen. Så er du så færdig, som noget kan blive. Hvad? Har du opgraderet din kanon til atomforsvar nu? Ja. Det er jo det, man gør for at vinde, ikke? Så... Det er da mega strengt. Det kan jeg ikke. Man må ofre sig lidt for at vinde. Hvordan får den der ned? Nu kan jeg bygge en banan. Bananplantage. Den koster kun 1100. Det dyrer du alligevel. Jeg har ikke engang prøvet en ninja. Hvad er det der? Hvad er det? Send det sted? Det var, nu kommer der hjerter. Jamen, jeg ved det ikke. Det går totalt godt. Der er mega mange hjerter, du. Hallo. Flere vildere balloner, kom King. Vi skal have vildere balloner. Jeg prøver, mand. Jeg skal have flere af dem. Vi skal have vildere. Chill, bro. Jeg har flere bananer. Flere bananer. Det stikker fuldstændig af. Jeg føler, jeg havde den her fra starten af, og det er underligt, at jeg ikke har vundet det her nu. Jamen, jeg kan godt høre, at du er lidt overrasket over, at... Skat, dem her. Dem her kan du ikke klare. Dem der kan du ikke klare, El. Klare det hele. God freaking damn it. Sådan der, du. Kan du klare regnbuerne? Så går vi bare mok. Hva? Sådan der, du. Flere af dem der. Okay, har vi tænkt sig at binde noget som helst mine balloner her? Sådan nogle discount-balloner, du har købt, tror jeg. Der er ikke nogen af, der har gjort noget skade på den anden nu. Hvad gør det der? Ikke så godt. Oh. Tower boost. Jeg ved det ikke. Jeg trykkede bare på, og nu har jeg brugt den, ikke også?
Jo. Godt tidspunkt at bruge den på, lige der hvor Alien brød. Det er jo godt tidspunkt, at du kigger mig op der. Jeg vil også trykke på alt muligt. Jeg lurer, at jeg kigger mig op der, mand. Se den jeg der. Jeg trykker på alt muligt. Sådan der. Prøv at se, jeg mister her meget liv, fordi du bare hamper løs. Ja, det er fedt der. Se den der. Loon boost. Loon boost. Jeg ved det ikke, hvad jeg gør, bare ting. Du skal ikke lade være med det der. El, prøv lige at slappe af herovre. Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort. Jeg har bare trykket på alt muligt. Ja, så længe du mister det, så er det fint. Ja, jeg tænker du. Dem er ikke glemt. What? Vi er totalt meget herovre lige nu. Jeg sidder på en forkert side. Så er det. Oh yeah. Så kører vi videre, man. Oh yeah. Gør lige skade på dig, hva'? Sender vi lige dem her skade på. Oh my god, jeg føler så meget, at du burde have gjort skade på dig der. Se den der, den kan du ikke klare. Jeg klarer alle ting, mand. Åh, hvad sker der herovre, mand? Alle ting klarer jeg dog. Sådan, vildere damage. Vildere damage på Kamki. Vildere damage på Kamki. Nej! Du klarede den lige. What? Hvor var det tæt på, det der? Det var eddermame close. Jeg var sikker på, at jeg ville tage den der. At den var så close, at det ikke talt. Ja, den talt. Altså, det er jo en sejr. En sejr. Det kan jo... Nej. Hvor er det tæt på, det der? Jeg vil have rematch, det siger jeg bare. En ja, rematch, det vil jeg også have. Ellers det, så bliver jeg ædret med mig. Sådan, det vil jeg have. Okay, ja. Jeg ved ikke, hvad den der gør. Den ser fed. Den ser mega fed ud, den her. Kom nu. Be om en troldmandsabe eller et eller andet. Jeg har nej, jeg skal ikke have den der skide bananplantage igen. Den er mega god. Den giver ekstra penge. Jeg er ligeglad med penge. Den der, det er mig. Minigun. Den giver ekstra penge, mand. Okay, den eneste grund til, at jeg vandt før, ikke også? Hvor kommer de henne herfra? Jo, men det er det. Den eneste grund til, at jeg vandt før, det var fordi, jeg brugte de der powers der. Dem har jeg så 0 af med i det her spil. Tror jeg. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har 0 af dem. Eller det ved jeg godt, men... Lidt ærgerligt, vil jeg stadig sige. Ja, det er ikke så godt. Nej. Jeg vil sige, det er i underkanten. Det er... Okay, prøv lige at slappe af, El. Hvad? Vi ikke engang startet nu, så går du bare fuldstændig amok. Skulle vi ikke spille, eller hvad? Vi er ikke engang startet, og så har du allerede 200.000 balloner hen mod mig. Hvad? Jeg troede, vi skulle spille det her spil. Jeg vidste ikke, vi bare skulle sidde og snakke, altså. Jeg troede, skulle bare lige sidde og chill. Det skulle ikke, var ikke fuldstændig amok, som du gør der. Jeg skal da tjene nogle penge, mand. Prøv at se det der. Skal du tjene penge, kom King? Jeg skal da også tjene penge, mand. Jeg skal have sådan en her. Prøv at se, hvad den her gør. Jeg ved, at man lurer for, at jeg skal tjene nogle penge nu. Skal jeg selv styre den her? Oh god, jeg skal selv styre den her. Please, sig du. Skal du selv styre den der kanon? Please. Jeg kan bare sige, hvor den skal skyde den, og så skyde den der hele tiden. Okay. Nej, det bliver du så. Skyd der hele tiden. Skyd der hele tiden. Skyd der hele tiden. Sådan der. Sådan der. Den skal vi have. Den skal vi have. Okay. Ellen har problemer. Overhovedet ikke. Jeg Ellen styrer har det her nu. Det går fuldstændig bananas med mavekær derovre. Ellen har meget, meget problemer lige nu. Ingen problemer. Sender du overhovedet noget over til mig, eller hvad? Nej, jeg har travlt med alt muligt andet, jo. Jeg er bange for at sende mig meget til dig, så bliver jeg bare sur. Nej, jeg vinder igen lige om lidt. Vinder overhovedet ikke. Det var bare lov at sige. Det gør man ikke. Gørs. Det er så meget det, der kommer til at ske. Super range traps. Ja, det tror jeg nok, vi skal. Sådan der, mand. Så sender vi bare. Shoot it. Shoot arenos. Shoot it. Round number 7. Afsted med det der, mand. Skal sådan en der. Skal også nogle af dem der, tak. Faster shooting. Skal vi have. Chill lige med det der. Den hvad? Skal vi have. Jeg gør ikke noget, mand. Prøv lige at chill, mand. Jeg gør ikke noget. Prøv lige at chill. Jeg gør jo ingenting. Det går fuldstændig amokke. Jeg vil også. Jeg kunne aldrig finde på at gå amokke. Enhanced eyesight. Det skal jeg med have. Ja, noget mere af det. Du skal se lidt, ikke? Altså. Round 8. Sådan der, du. Vi taber! Afsted med de der. Skal være sådan en her. Den bliver vi glade for. Det er. Ja, nej, det kører derud af. Okay. Jeg har $9 tilbage, eller er det meget eller lidt? Ja. Out of energy, goddamn. Out of energy? Hvor er energy her? Jeg ved det ikke, men jeg har ikke mere tilbage af den. Hvor kan vi se, hvilken runde vi... Nå, det er op 9. Okay, fedt, mand. Mere af det. Ja, mere af det. Mere energy. Mere energy. Jo. Sted med det. Energy. Jeg sender bare balloner afsted. Åh, oh, ja, det stikker helt af nu, vel? Jeg har mistet en, mand. Har du? Hold an. Ja, sådan. Det er dårligt stil, det der. Så skal vi da med at have en minigun, du.
En minigun. Ja. What the crap. Destroy. Sådan, afsted. Kom så minigun, for amok. Kan jeg opgøre det, den her? Ja, det er godt, det der. Kan jeg opgøre den her? Rapid reload, det slår mig af. Sådan, du. Så går vi videre med, man mok lige lidt. Sådan. Ej, jeg har mistet... Jeg har mistet livet. Du har mistet liv? Endelig har du lidt liv. Hvad snakker du? Nå, hvad er det? Nå, jeg er helt vildt god til det her spil, jo. Hvornår har jeg mistet liv? Du mister liv hele tiden. Oh, crap. Sådan, det er du. Oh, crap. Så kører vi, du. Oh, crap. Oh, crap. Så kører vi, mand. Vildere. What? Victory! Yeah, mand. Hvad gjorde du bedre end mig? Alt. Jeg gjorde alt bedre end dig, Kongin. Hvad er det? Havde du der energi? Energy? Jeg købte bare balloner og sendte afsted. Det var det eneste, jeg gjorde. Det vil jeg også, mand. Okay. Spend more energy to gain boost. Vi har ikke noget energy overhovedet. Så tak for... Har du en idé om, hvor mobsene kommer fra, ja? De kommer der, eller hvad? Kan I se det? Jeg må indrømme, det var lidt mærkeligt. Forstår jeg ikke, du synes. Jeg synes, det var det nemmeste i hele verden. Det synes jeg overhovedet ikke, det var. Jeg tror, det er sådan en der, ikke? Smukt. Men hvor... Kører de så rundt på stranden her, eller? Jamen, det er det. Det er totalt forvirrende. Så skal de ud af samme sted, de kom ind, måske? Måske. Oh god. Ser du det der, Al? Hvad? Ser du det der? Oh god. Det var jo så nemt, sagde du. Oh god. Faster shooting. Faster shooting. Al, det her tæller edderfløjt med, ikke? Det gør ikke. Altså, jeg siger, at det tæller, hvis Alien det Gaming... Det gør det ikke. Det kan allerede være at se. Sådan der. Oh, har du mistet liv, Kikin? Nej, jeg har ikke. Jo, du har 143 liv. Jeg har ikke mistet noget liv. Det tror jeg er ondt at lyve. Jeg har ikke mistet noget liv. Ved du hvad, vi fortsætter med at sende gode ting over, så kan man kende gode kongen. Ja, gør det da. Skal jeg vise dig noget fedt her, mand? Åh, nej, hvor det ikke tæller det her, mand? Det tæller sindssygt meget. Den der kan du ikke nå. Sådan er afsted med det der, mand. Den der kan du ikke nå, den vinder jeg. Nu vinder vi. Så nu. Der er abe, stå lige ordentligt der, ikke? Så er der en abe. Let's go. Hey, jeg har mistet liv. Sådan. Lunebud. What the crap? Vi spillede ikke med det der, jeg sagde det jo. What? Nej, jeg trykkede forkert. Jeg sagde, vi ikke spillede med det der. Jeg trykkede forkert jo. Det tæller ikke, altså. Må lige, altså. Giv mig en chance for. Sådan der. Sted med det der. Okay, der er helt vildt mange balloner, kan kigge. Ja, det kan da godt se, mand. Det er med ham på tide, du lige slapper af derovre. Tæller der overhovedet ikke det der? Det vil jeg helt enig i, hvis du vinder. Jeg har ikke nok penge til noget som helst. Jeg har ikke nok penge til noget som helst. Oh no, let's go. Afsted med det der. Kom så. Afsted med dem. Stort problem for dig. Stort problem. Afsted med dem. Kom så. Flere balloner, tak. Kom, Kim har 80 liv. Jeg har rigeligt liv. 80 liv. Så du der mistede du noget liv? Nej, der mistede jeg noget der. Sådan der. Tæller med mig ikke der. Der mistede du noget. Hallo, mand. Kom nu. Hvad er det? Seriøst, gå nu og mok. Yeah. Og så lige nogle af dem der. Dem skal vi lige have, jo. Dem er vi lidt glade for. Så går vi lige og mok, mand. Nej, El! Hvad? Der kommer bare mange nu. Det skal du ikke tage af. Du skal bare nakke mig, altså. Jeg gør det også. Flere af dem. Sådan. Godt lavet, kom lige. Godt lavet. Det må jeg sige. Sådan der. Sådan der. Nej, jeg mistede liv! Sådan der. Det tæller ikke, det der. Jeg har glemt kanonen. Crap, jeg har glemt, jeg havde en kanon. Nej! Ja! Det tæller eddermame ikke, det der. Og du brugte den der bonus og alt muligt. Ej, jeg tror, det er forkert. Sådan er det bare. Og ultra challenge mode. Okay. Jeg vandt den første challenge. Så hvad skal den næste challenge være? Det kan de jo skrive i kommentaren dernede. Hvis du vil se endnu mere balloons. Ja, vil du lave ældre outro på videoen? Ja. Jeg prøver at lave den her like. Så må du også gerne sige noget. Og subscribe. Præcis. Hey. Det har vi også, og nu går det snart løs igen, når vi er tilbage med vores helt nye liveshow, Aliens Revanche. Find billetter og meget mere info på aliensrevanche.dk.